Den her bi er lidt af en biologisk sensation for de seneste par år af dødeligheden blandt mange biarter, nemlig bare vokset og vokset. Helt siden 1937 har guldbuksebien, som den hedder, været uddød i både Danmark og i Sverige. Men i sidste uge, ja, så dukkede den pludselig op igen på Samsø. De fandt den lige præcis på, på en plante, som blåhatten, ligesom dem, der står her. Det er her på den aller nordligste del af øen, at bien i onsdags endte i en gruppe forskeres net efter 81 års fravær. Generelt er vilde bier ellers i tilbagegang, og sidste vinter døde en femtedel af bestanden faktisk. Forskerne mener, at det er Samsøs helt særlige landskab, der gør, at guldbuksebien netop er fundet her. Og det er noget, der vækker begejstring. Jamen, det var da lidt stort, og jeg havde brug for at tale med mine gode kolleger om det, og ringe hjem til mine børn. Nu skal jeg bare høre. Sådan er det. Og man kan også få et solstik derude, Anja. Ja, det kan man godt. Og i øvrigt ikke særlig langt.